ho! Ho, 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 ho! Og vi starter med historien om Søren Banjemus, som elsker sang og spil. Oppe på loftet, der sidder nissefar. I ved, ham der er så sød. Nissefar, han har lige spist et stort fad risengrød. Han er godt mæt. Hvor er jeg mæt, siger han. Og nu sidder han altså og nyder smagen af risengrød. Og lige inden han falder i søvn, så kommer der et kæmpe gab. Og nissefar, han begynder at snorke. Ej, hvor han også snorker. Han snorker højere og højere, jo. Og nu sidder han i stolen, og han snorker som en bjørn. Og han drømmer om alle de gaver, som han skal ud og give til alle de mennesker. Men ved siden af hans stol, der ligger nissefars kat, Lurifax. Lurifax er altid så fræk, så fræk. Og en anden, der drømmer den åbenbart med fløde over sig. Så pludselig så pusler det. Og derude fra musehullet, der kan man høre en munter lille banjesang. Kom med, siger Søren Banjemus. Nu sover de begge to. Og musene, de råber, nu skal vi lave skæg! Og frem for musehullet, der myldrer en masse store og små mus. Og selv den allermindste mus, Tip, som knap nok kunne gå, var med. Men lige pludselig så vågnede nissefar. Og så tog han Lurifax i poterne og dansede en fjollet juledans. Og lille Tip, hun rendte hen og bandt nissens skæg i nissekattens hals. Kom, lad os tage en masse julegodter, råbte en mus. Og så slæbte de ellers afsted med alle musedækkerne. Mens de dansede og spiste af godterne, råbte musene. Bare det er altså snart på jul, de kan næsten ikke vente. Og så stillede alle sig op og sang. Men Rudolf, han var også sådan et gammelt rensdyr. Jeg er så gammel. Og så han sådan højst mærkværdig ud. Og jeg ser så mærkelig ud. Alle de andre rensdyr, de kom altid hen til Rudolf. Og så lå de nede i hjernen. Og plejede fælder. Og rensdyrene sagde, se lige den røde næse. Se lige den røde næse. Og Rudolf, han var super flov over sin næse. Det er ikke spor sjovt, sagde Rudolf. Det er ikke spor sjovt. Men så pludselig en nat, da det var blevet meget tåget, og julenissen var ude i sin kane, og han kunne slet ikke finde vej. Rudolf, kom og hjælp mig, råbte han. Rudolf, kom og hjælp mig. Jeg kommer nu, julenisse, råbte Rudolf. Jeg kommer nu, julenisse. Og så kan I ellers nok tro, at Rudolfs næse den lyste lige så meget som et fyr. Og så nu kunne julenissen finde vej.
Juhu, sagde julenissen. Og skål for de røde næser. Og skål for de røde næser. Og så er jo alle enige om, at det vil nok være et dejligt juleeventyr. Dejligt eventyr. Kender I den om Rudolf? Rudolf den røde tud. Han var en gammel rensdyr, så han færdig ud. Alle de andre rensdyr lå så Rudolf han blev flov over at snyde en nisse. De var ikke for han sov. Men en tåde julenat, julenissens vej. Der kan ikke finde vej. Rudolf kommer lyser mig, og I kan tro af Rudolf. Det skal lyse som en fyr. Skål for de røde næser. Dejlig juleeventyr. Dejlig juleeventyr. Dejlig juleeventyr. Sæt jer nu godt til rette og hør historien om nissen på loftet. Nis, han bor op på loftet, og han er travlt i dag, for der skal gøres rent og ryddes op, og han skal lufte ud, og alt skal være fint, for det er jo snart jul. Jeg er så glad i dag, siger jeg. Jeg er så glad i dag. For det er snart juleaften, og jeg skal spise risengrød. Nis, han danser frem og tilbage på gulvet, bare glæde over brød og jul. Men pludselig, så kommer rotterne frem. De vil også gerne smage grøden. Men Nis, han er en værre hissigprop, så han tager rotterne med som store ske. Kan I så komme væk, siger han. Kan I så komme væk? De løber ind imellem Nis ben, så han vælter. Væk med jer, dumme rotter! Væk med jer, dumme rotter. Og Nis, han hopper op og ned, mens han bliver mere og mere hissig. Gå væk, råber han, eller jeg kalder på katten. Gå væk, eller jeg kalder på katten. Rotterne står stille lidt, og så driller de igen. Du prøver at få fat i Nisses skæg. En får fat og hiver ham i skægget. Så er det nok! Nu henter jeg katten, og det bliver ikke sjovt for jer, råber han. Så er det nok, at hende katten, og så er det ikke sjovt for jer. Rotterne bliver bange og gemmer sig. Mis, kom og fang rotterne. Vis, kommer frem rotterne. Kat kommer frem, men den kan stadig ikke finde dem. Pyt, tænker Nis, så klapper han katten. Nu har han endelig fået til at spise sin grød. Jeg elsker min risengrød, siger Nis. Jeg elsker min risengrød. Og så rigtig